Hej alle sammen, velkommen til. I dag der skal vi udforske middelalderen, festivalen ting. Så og jeg er på iPad i dag, fordi at jeg er kommet til at smadre min computer. Så ja, lad os bare komme i gang. Det første her, det er nogle butikker, og sådan, jeg har det der på grund af det er fra en kode. Og jeg synes faktisk egentlig, det er ret pænt. Men jeg gider ikke købe det, fordi jeg har ikke så mange Starhands, og ja. Så nu skal jeg lige have taget nogle løb og vise, at jeg er fra den røde. Så det er ret sjovt. Fordi det har jeg ikke fået gjort endnu. Det vil jeg lige gøre med jer. Optjen dine point ved at gennemføre den daglige ridderturnering udfordring. Når du bliver slået til ridder, vil du få husets lanse. Du kan evne tid aflænge. Du kan til hver en tid aflænge dit løfte. Ja, det er noget, jeg ikke lige at læse. Nu vil jeg egentlig lige tage de her løb. Der vil jeg egentlig bare lige speede det op. Så ja. Okay, så for baggrundslarm. Men nu fik jeg lige taget løbende. Min hest er jo kun i level 6. Så ja. Men nu er jeg egentlig... Nu skal jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men jeg kommer lige til at trykke på skabet. Mad. Er der noget mad? Jeg gider det. Nope. Jeg vil gerne lige ind se det der. Så det er egentlig ikke så spændende. Man kan ikke lave så meget. Men hvis man vil være på computer, vil man måske kunne gøre noget. Så gammel heste. Jeg skal ikke have noget. Så skal vi egentlig bare hen og kigge på de her 2 heste. Så skridt, nej. Traven, nej. Galoppen, nej. Galoppen, nej. Jeg havde ikke den her hest egentlig, som jeg har. Det der, det er det bedste, jeg kan lide. Og det er også derfor, jeg købte den. Den her skridten er jeg ikke så vild med. Der er en traven, galoppen, den her galop, nej. Hurtig galop, nej. Passage, det er sådan det bedste, jeg kan lide. Det der, det er nej. Nej tak herfra. Så capriol hedder det. Men det kan jeg egentlig ikke så meget lide. Stop lige. Sådan der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Altså, I er velkommen til at stille nogle spørgsmål i kommentaren, hvis det er, at jeg skal lave en Q&A. Jeg kan også gøre det inde på min Insta. Så I må meget gerne skrive, hvis jeg gerne vil have en Q&A. Så nu skal jeg lige se, hvordan det her det ser ud. Fordi at jeg er jo de røde. Så det ser egentlig meget fint ud. Jeg har også den der jakke. Hvordan ser den hvide ud? De hænger ikke nogen seng. Nu vil jeg egentlig lige gå rundt og kigge i alle. Hvordan ser den gule ud? Den seng. Ja, det var lige noget, der drillede. Men ja, det ser meget fint. Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud. Så ja. Kom ud. Sådan der. Og så den blå, mener vist også har en seng. Så bare blå. Ups. Jeg drejede lidt for tidligt. Men ja. Så ja. Det håber jeg egentlig er fint. Jeg afrunder måske snart den her video. Mens jeg ikke ved, hvad jeg skal snakke om. Og den er meget kort, så jeg vil gerne have den bliver lidt længere. Så ja. Der er stadig nu her. Så cirka 2 minutter til, jeg ikke gider mere. Jeg filmer i 2 minutter nu, og så ja. Her der kunne man kunne tage nogle pæne billeder. Jeg skal lige have 2 billeder. Wow. Hesten faldt brændt ned lige der. Ui. Og det der blev faktisk ret godt, så man knap nok kan se mig. Det er Autumn, jeg rider på. Jeg kan ikke huske, hvad det er på dansk. Autumn. 2 sekunder, jeg finder lige Google oversæt frem. Så kan jeg lige ride rundt imens. Så ja. Det er egentlig meget hygge, det her. Jeg
Jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle have nogen. Så jeg synes, det er ret sjovt, at man kan se, hvad det hedder, Golden Hills herfra. Men der er nogle falde, det har jeg faktisk set helt. Kom nu. Så kan vi lige ride langs her. Så finder jeg det frem. Translate. Og efterår hedder den. Det er lidt sjovt, fordi Golden Hills er jo sådan lidt efterårsland. Og så har jeg Ice, og jeg har Butterfly, det er sådan lidt sommer. Agtigt, så ja. Jeg vil egentlig tage rundt den her video af nu. Så jeg håber, det bliver en god video, som jeg lige venter at se. Nå, vi ses i min næste video. Bye!